Was hätte warnt? Komm mal rein. Ey, danke schön. Ich gehe mal und fahre mal. Ja, Mann! Go!
Yeah.
Hvis nu var gået i, så har han fået en run. Det er
to. Du fik en der noget, ikke? Ja, det var det. Det var ikke noget. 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 Det var ikke Ej!
fandme den højeste spiller derinde. Det lyder sådan helt forkølet, den der. Bare løb med ham.
Kom. Thank you.
5 km mere i timen på langsiden. Jeg synes bare, at jeg er en gæld. Den var det. Jeg sagde selv, at jeg gerne Defense, stay some. Defense!
bolden, så han ramte bolden. Thank you.
Kom igen, kom igen! Jordan, Jordan! Ida! Ida, Ida! Jette! Defense again, come! Jawohl! Komm, da hat sie Hilfe! Immer Hilfe! Det var en god aflevering. Ja, det var. Den der, hver gang. Ja, man skal have det der. Der er langt, der er langt.
Kom, arbejde, arbejde, arbejde. Vi fedt. Hvad skal vi Kom så. Ja, tak. Kom så. Oh, ja. Kom så. Kom igen. Defense. Hjælp. Ja, det er godt. Fuck, så har han også fire. Hvem er lille? Hvem får? Det gør Magnus. Ja, det var sådan. Jeg skal slå ned. Come on now, dog. We know you. Boks ud! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kald noget! Kald noget! Flyt nu hurtigere! Flyt! Kom så! Er det godt? Ja, ja! Ja, tak! Ja, tak! Kom igen!
Jeg har 3 inden i 4 foran.
Yeah, vamos. Everyone,
Yes! Ah, det er så god, Lauter! Kom med jer! 8, 7, 6, 5, 4! Kom til! Mange har også fire, ikke? Kom, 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 kom! Ingen fejl! Ej, deny, deny! Oh, hell.
Defense igen, kom! Arbejde, gæt stigningerne! Åh, fedt! Elbe siden, elbe siden. Nem.
Jeg havde gået hen og kæmpe. Nej, hjem. Jeg havde gået hen og kæmpe. Nej, hjem. 1 minutter 44 spørgsmål. Ja. Hvad mindre er, at vi går og sætter 3-3'er? MVP! Ja, jeg tog MVP! Og tro på det, Anna! Kom, Thijs! Tro på det! Voks ud! Ja, det er godt. Ja! Kom så! Nej, nej!
vinder selvfølgelig. 4 point. Det er bare 3 point. Hvad fanden er det? Kun 2 point, det måske er noget muligt. Og muligvis 13 sekunder, der er du færdig. Og muligvis, så har vi noget fejl, så skal vi have en time out, og så skal vi... Det er altså ikke på McDonald's. Så skal vi have trøst i. Thank you.